Velkommen til Cement TV. Syddansk Universitet, en respekteret uddannelsesinstitution, der dyrker videnskab på højeste niveau. Men der foregår også andre uautoriserede og lyssky aktiviteter på campus. Vi har fået adskillige henvendelser fra humaniora-studerende, der påstår, at de bliver groft udnyttet af en sexklub, der ulovligt huserer på SDU Odense. Vi har fået kontakt til formanden for sexklubben, der har indvilliget i at stille op til et interview for at svare på de grove anklager. Mit navn er Onkel Kussel, og jeg er formand i Platons Hule. Når man driver en sexklub, så er der én ting, man aldrig kan få nok af, og det er slaver. Og her spiller de humaniststuderende en central rolle. Humanisterne har jo for længst fundet ud af, at alt det der pjat med Freud og hermeneutiske cirkler, er du ikke brugt til en skid i det virkelige liv. Og så er det på røven, når de skal have sig et arbejde. Men her kommer vi ind i billedet. Vi kan hjælpe. Vi har et stort netværk i erhvervslivet, og vi har rigtig mange æresmedlemmer fra den private sektor. Så hvis du vil have et job efter dit humaniststudie, så kom i Platons Hule. Vi bruger selvfølgelig rigtig mange kondomer, så vi har lige fået kondomsponsorer. Kondomland.dk. Så kan man banke løs sine filosofistuderende hele dagen, hvis han der ikke har en eller anden meningsløs forelæsning, han skal til. Er der nogen, der har nogle spørgsmål? Hvis du vil være medlem, så mød op i fredagsbaren i en gul t-shirt, så kontakter vi dig. 3 år som humanist-bitch i Platons Hule, og så garanterer vi dig et job. Så glem alt om SDU's jobbank og djøf og alt muligt pis. Onkel Kusse har et job til dig.